Velkommen til webinaret i dag, der handler om afslutningen af ferieafholdelsesåret 22-23. Med mig i dag fra Visma, der har jeg Annette Stavsbøl og Peter Ramsdal Jørgensen, og det er nødt til, at vi har været lidt flere, end vi egentlig havde planlagt. Derfor nåede jeg ikke at skrive Peter med på oversigten her, kan jeg se, men det er fordi, der er simpelthen så mange tilmeldte. Det foregår ligesom det plejer ved, at vi har et questions panel oppe i højre side, hvor man kan klikke på og skrive spørgsmål, og Annette og Peter, de holder øje med det. Jeg gennemgår præsentationen, jeg hedder Anne Bogart, og kan ikke se jeres spørgsmål. I vil ikke kunne se hinandens spørgsmål, det kan kun Peter og Annette, og I kan heller ikke se hinandens de svar, I modtager. Men hvis der er noget af det, vi kan se, der går igen, af de samme spørgsmål, der går igen, så tager vi det op i plenum en gang imellem. Vi laver nogle pauser ind imellem, og så gennemgår vi de spørgsmål, der er kommet, hvis der er noget, der går igen for alle, mange der spørger om. Selve præsentationen bliver optaget og bliver lagt ud i vores webinarbibliotek. Efterfølgende kan man se den der, og man kan også hente alle de slides, vi gennemgår og viser jer, så man kan hente materialet der. Vi starter. Det vi skal kigge på i dag, det er jo ferieafholdelsesåret. Og ferieafholdelsesåret, det er jo, følger jo ferieåret, det starter den 1. september, men det strækker sig lige de 4 måneder længere her fra 1. september, hvor man egentlig er startet på det nye ferieår, og så slutter det den 31. i 12. i år. Så det er mere for, at I lige er med på, at det er den her periode her, vi kigger på, når vi taler ferieafholdelsesår, som jo egentlig ikke er et år, men en 16 måneders periode. Tidslinjen her, som I kan se her, den viser jo, at den 31. august, der slutter det gamle, altså ferieår, det der hed ferieåret 22, og det er så her, hvor man har en forlænget periode indtil den 31. december hernede til at afholde restferien fra 2022, medmindre man laver en aftale om overførsel af ferien. I Vismaløn, der vil det være sådan, at man stadigvæk efterfølgende kan holde restferie fra 2022, også efter den 31. 12., men det vil jo være noget, der så hos jer kræver, at der skal laves en aftale. Det kommer vi lige til lige om lidt. Men hvis man ikke gør noget, så vil det automatisk bare blive afholdt, når de registrerer noget ferie. Når vi så kigger på 1. januar 24, så er det her, hvor man skal tage stilling til, om de dage, der er tilbage fra 2022 ferieåret, skal nulstilles, udbetales eller afholdes, fordi der er lavet en aftale om overførsel. I den periode, der ligger imellem, altså mellem 1. januar og 31. marts, der skal I være ops på, at der stadigvæk godt kan være medarbejdere, som går ind og registrerer noget ferie, måske i december, juleferie eller noget, der går ind i det gamle år. Så dem er man lige nødt til at være ekstra ops på, fordi at man jo er i gang med at gøre op, hvor meget der skal udbetales. Og hvis de så efterfølgende lægger noget ind, eller I indlæser filer med ferie, der kommer fra den gamle periode, altså afholdt i 23, så skal de trækkes fra, inden I laver en udbetaling. Det kommer vi til alt sammen det her. Det er mere for, at I lige er med på tidslinjen, hvad det er, vi skal kigge igennem. Den 31. marts 24, det er den absolut sidste frist for udbetaling af restferie fra 2022, som skal udbetales efter den nye ferielov. Så skifter jeg lige til næste side. Selve afholdelsesperioden på 16 måneder, det er jo egentlig den, der giver os lidt udfordringer, fordi at vi ikke længere har det gamle ferieår, hvor man havde et optjeningsår og et afholdelsesår. Nu har vi også et optjeningsår, men vi har så et afholdelsesår, der strækker sig ind i det nye ferieår. Her der skal I være opmærksom på, at den ferie, som er optjent mellem den 1. i 9. og den 31. august, det er det, vi kalder for ferieåret 2022, hele vejen igennem webinaret her, at den skal som udgangspunkt afholdes inden udgangen af året. Hvis man har medarbejdere, der har været ansat mere end 9,5 måned i det her ferieår, så vil de have ferie, der ligger ud over 4 uger.
fordi de simpelthen så har optjent mere end 4 ugers ferie. Og det er de dage, der ligger ud over 4 uger, som vi skal automatisk udbetale efter den nye ferielov, hvis ikke at det er blevet afholdt. Alternativt til udbetaling, det kan være, at man laver en aftale om overførsel af ferie ud over de 4 uger, og det skal være en skriftlig aftale eller digital. Det kan sådan set være mail eller andre systemer, der understøtter det, men det skal være inden den 31. december i år, at den aftale skal ligge, hvis den skal være gældende. Ellers så skal jeg lige som udgangspunkt udbetale alt det, der vedrører 5. ferieuge. Hvis medarbejderne også overførte ferie i tidligere år, sidste år havde de måske også nogle dage for meget, der blev overført, så kan de principielt overføre dem igen. Så skal de indgå i aftalen. Hvis de har 5 dage til rest i år, og de også havde 5 dage sidste år, så kan de egentlig overføre 10 dage i år. Og på den måde kan man efter ferieloven akkumulere ferie, og så på den måde blive ved med at spare op og have flere og flere feriedage, man overfører. Her der skal I være opmærksom på, det er ferielovens regler. Man kan som arbejdsgiver sagtens have andre regler. Det kan være, at man har overenskomster, hvor der står, at man må maks overføre 1 eller 2 uger om året, og så skal den være afholdt. Det kan også godt være, at man har lavet nogle interne regler, som siger, at hos os, der er ikke noget, der hedder overførsel af ferie. Man skal afholde sin ferie, og så skal man selvfølgelig huske, at man så varsler medarbejderne, der har restferie tilbage, at de skal holde deres ferie. Så på den måde, så er det her ikke et hvad skal man sige, krav, medarbejderen har, at de kan få lov at overføre ferie, men det er en mulighed, der er i ferieloven. Men det skal indgå i den aftale, der så bliver lavet. Hvis der er overført ferie fra tidligere år, så skal man huske at opskrive med de ekstra dage, som der så bliver overført. Fordi det er kun 5 dage fra ferieåret 22, der kan overføres, men man kan så vælge at tage med fra tidligere år også. Laver medarbejderne ikke en aftale om overførsel, så skal de udbetales, og det gælder også det, de eventuelt måtte have overført fra tidligere år, så skal det også udbetales. Selve udbetalingen den skal ske inden 31. marts næste år, seneste frist for det. Så er der medarbejdere, som kan være feriehindret. Dem kan man jo ikke lave en automatisk aftale om, at de skal holde deres ferie, eller at de mister deres ferie, hvis de er en lovgivningsmæssig feriehindring. Så skal de jo have lov til at køre deres ferie med over til næste år. De skal stadigvæk have udbetalt den 5. ferieuge, hvis ikke de har lavet aftale om overførsel af ferie. Men det, der så vedrører ferie, hvad skal man sige, op til de 4 uger, de kører bare med videre over i det nye år, og så skal de afholdes, når de kommer tilbage efter deres feriehindring. Det kræver, at medarbejderen fortsat er feriehindret, når vi går ind i det nye år. Det vil sige, at de skal altså være feriehindret helt op til den 31. i 12. Hvis de kommer tilbage, lad os sige den 28. så skal de faktisk skynde sig at holde noget ferie den 28. og den 29. Så lige så snart de kommer tilbage, skal de begynde at bruge deres ferie. Vi går lige videre her til, hvad er feriehindringer? Fordi der er jo nogle helt specifikke feriehindringer efter loven, som kan gøre, at en medarbejder ikke kan holde deres ferie. Og det her, det er faktisk kun nogle eksempler, men det er jo dem, der typisk bliver brugt, måske ikke lige fængsel, men typisk så er det jo sygdom eller barsel, eller en gang imellem kunne det være en, der blev valgt til borgmester, eller en, der arbejder i udlandet, som ikke er omfattet af ferieloven. Men det her, det er eksempler. Der er en meget længere udtømmende liste over feriehindringer, fordi de er sådan meget specifikke, mange af dem, som man kan se, hvis man går ind og kigger på hele listen over det. Det, de kan få overført her, det er de 4 ugers ferie, fordi det, der hedder den 5. uge, vil fortsat skulle udbetales. Og det siger meget specifikt også her omkring feriehindringer, det er, at medarbejderen ikke har tid, eller at der har været utroligt travlt i firmaet, eller at man simpelthen
har haft så meget brug for medarbejderen, at de ikke kunne holde deres ferie. Det tæller ikke som en feriehindring. Det er ikke en undskyldning, kan man sige. De skal simpelthen holde ferien. Ellers så bliver den mistet. Så skal jeg lige høre Annette. Er der nogle spørgsmål lige nu, som du synes, vi skal tage i fællesskab? Ja, altså der er en del spørgsmål omkring, hvor mange maks dage, der kan overføres, også hvis det er fra tidligere år. Altså lidt forvirring om de 5 dage vedrørende 2022. Hvad så med dem, man har fra tidligere år? Skal der være en aftale på dem? Ja, det skal der. Altså det vi kigger på her, det er overført ferie fra tidligere år. Hvis de overføres igen, så skal der også laves en aftale på dem, eller hvad skal man sige, aftalen skal indeholde både dagene fra i år, men også dagene fra tidligere år. Hvis ikke der bliver lavet en aftale om overførsel af de dage, der er overført fra tidligere år, så skal de som udgangspunkt udbetales, som loven siger, fordi at den 5. ferieuge skal udbetales automatisk enten 31. marts. Så hvis man har medarbejdere, der fik overført 5 dage i sidste ferieår, og som også i år skal overføre 5 dage, og de ikke laver en ny aftale om overførsel af ferie, så skal man udbetale 10 dage. Jeg håber, det var svar nok. Ja, vi tager resten på skrift. Ja, det skal vi selvfølgelig lige huske at sige. Altså fordi der er så mange deltagere, som der er i dag, så kan vi jo ikke helt garantere, at vi kan nå at komme i dybden med alle spørgsmål, og så skal I enten henvende jer til vores hotline, eller også skriver vi til jer efterfølgende, hvis vi kan se, at der er nogen, vi ikke når at svare på. Men vi prøver selvfølgelig bedst det vi kan. Det vi skal kigge på, det er, hvad sker der så med det restferie, der er for ferieåret 2022? Vi har lavet nogle scenarier på det, som vi gennemgår. Hvis man har restferiedage, som man gerne vil overføre på medarbejderne, så skal I ikke gøre noget i lønsystemet, fordi i lønsystemet, der overfører vi helt automatisk til det nye år. Så alt resterende ferie, der ligger på medarbejderne, det bliver overført. Men det I skal gøre, det er, at I skal sørge for, at der ligger aftaler med de medarbejdere, der har fået overført ferien. Efter loven, der skal man jo udbetale ferien inden 31. marts, og hvis man skal gøre det, så skal man bruge nogle udbetalingslønarter til det, for at få det udbetalt. Så det vil sige, der er man nødt til at lave en opgørelse og finde ud af, hvor mange medarbejdere skal have udbetalt, og så bruge de her udbetalingslønarter. Er det ikke muligt at udbetale, fordi det er mere end 5 dage, altså det er mere end 5. ferieuge, de ikke har holdt, så skal dagene nulstilles, og det bruger man nogle nulstillingslønarter til, nogle korrektionslønarter til at nulstille, og så skal de efterfølgende indbetales til Arbejdsmarkedets Feriefond. Og her, der er det, at det godt kan være svært nogle gange at skelne imellem, hvornår er det 5. ferieuge, og hvornår er det ikke. Altså man kan sige, at alle uger op til 4 uger skal medarbejderen som udgangspunkt holde. Og det er dem, som bliver nulstillet, hvis ikke at de er blevet holdt, og så skal indbetales til Arbejdsmarkedets Feriefond. Den 5. ferieuge, den har sådan en form for særstatus, så den skal altid udbetales til medarbejderen. Den indbetaler man ikke til Arbejdsmarkedets Feriefond. Vi anbefaler helt klart, at man tager så meget restferie med som overhovedet muligt i de sidste kørsler i året, og det er jo lige ved at være op over, at I skal køre jeres december lønkørsel. Og for de forudlønnede, der er det den, der hedder 1.23.11, og for de bagudlønnede, der hedder den så 1.23.12. Så vi anbefaler, at man tager så meget ferie med, som det kan lade sig gøre, op til den 31.12., eller at hvis I har forudlønnet, at I kører en supplerende kørsel til 1.23.11, som I så kører lige inden I kører jeres januarløn, at I så tager alt det ferie med, I kan for restferien, fordi på den måde gør I det nemmere for jer selv, når I skal opgøre, hvor meget der er tilbage af ferie, som enten skal udbetales eller nulstilles, eller som der skal laves aftaler om.
Så det her, det er de 3 scenarier, som vi kommer til at gå igennem. Inden det, så vil jeg lige forklare lidt om, at der i lønsystemet er en behandlingsrækkefølge, fordi at alting kører jo i en rækkefølge. I ved, der ligger bruttoløn, og så trækker man noget ATP, og så trækker man skat, eller AM og skat og nettoløn. Så på den måde ligger alt i en rækkefølge, som det bliver behandlet i. Og den regel, der ligger i lønsystemet, det er, at den ældste ferie, den bruges først. Så det vil sige, at vi vil altid bruge overført ferie først, og derefter ny ferie. Det er bare sådan grundlæggende regler, det er også det, der står i ferieloven. Hvis man går ind på medarbejderne og registrerer noget ferieafholdelse, samtidig med, at man vil lave en udbetaling i den samme lønkørsel, så bruger vi udbetaling først, før afholdelsen, hvis man bruger det, der hedder en primo lønart. Jeg kommer senere til, hvad der er primo og ultimo lønarter. For her kan man nemlig vælge at sige, skal det være en udbetaling, der skal ske før afholdelsen eller efter afholdelsen af ferie. Altså, hvor er det, at jeg skelner imellem det, og det kommer vi tilbage til. Hvis jeg både registrerer ferie, fravær, samtidig med, at jeg laver nulstilling i en lønkørsel, så er det altid nulstillingen, der bliver behandlet først. Så det vil sige, at hvis jeg går ind og siger, at der skal nulstilles 3 dage, medarbejderen ikke når at holde, samtidig med, at medarbejderen holder noget ferie, så nulstiller den 3 dage, og så trækker den ferieafholdelse efterfølgende. Hvis man både registrerer udbetaling og nulstilling i samme kørsel, så er det også nulstillingen, der altid bliver behandlet først, og så kommer udbetalingen bagefter. Og det har jo noget at sige, fordi der på rigtig mange af vores lønarter er en saldokontrol. Hvis man laver en udbetaling, og man siger, jeg skal udbetale 5 dage, så vil systemet kigge på, jamen er der 5 dage, jeg kan udbetale? Er der ikke 5 dage, jeg kan udbetale, så får jeg måske kun 3, fordi systemet kun kan se, der står 3 tilbage. Så her, der betyder det jo noget, i hvilken rækkefølge man gør det. Men her kan I se reglerne for, hvordan de her lønarter virker i kombination med hinanden. Scenarie 1, det er en funktionær, som har feriedage, der skal overføres. Medarbejderen har 10 feriedage tilbage og skal afholde 5 dage i december, som er planlagt, og vil gerne have en aftale om, at 5 dage skal overføres. Så her, der skal man ikke gøre noget som arbejdsgiver, fordi det sker helt automatisk. Det er det, der gør, at systemet automatisk overfører ferie. Det er, at den bare kører det videre til det næste år. Medarbejderen kan så holde sin ferie, når de planlægger det, og så vil det bare blive brugt som det første, fordi behandlingsrækkefølgen siger ældst ferie først. Men I skal huske, at der på de her medarbejdere skal ligge en aftale om overførsel af feriedagene. Og vi ved fra rigtig mange kunder, at der er mange i år, der har haft besøg af feriekonto, altså kontrolbesøg omkring opgørelse af ferie, og hvor man skal kunne dokumentere, at der ligger overførselsaftaler, og at medarbejderne har holdt de 20 dage, som de skal holde, og at der eventuelt er indbetalt til Arbejdsmarkedets Feriefond, hvis der var ferie, som ikke var blevet holdt eller udbetalt. Så de har sat, de har sat grænsen betragteligt op i forhold til, hvor mange kontrolbesøg de laver. Så der er mange flere, der har haft besøg i år, end der har været tidligere. Så sørg for at have de her overførselsaftaler på plads om overførsel af restferien. Næste scenarie her, det er en funktionær, som skal have udbetalt nogle feriedage. Det er også en, der har 10 feriedage tilbage, afholder 5 dage i december, men ikke vil lave en aftale om overførsel af ferie. Hvis ikke medarbejderen laver en aftale om overførsel af ferie, så skal I automatisk udbetale de 5 dage. Det man skal gøre, det er, at man registrerer de her feriedage, der skal afholdes, eller medarbejderen registrerer det i systemet, og at I så udbetaler 5 feriedage i januar måned. I har jo januar, februar og marts, men vi anbefaler umiddelbart, at man gør det i januar. Og der bruger man så en lønart, der hedder 4762, hvor man kan sige 5 feriedage udbetales. Hvis det er ferie i timer, så bruger man 4763
og udbetaler 37 timer i stedet for. I de fleste eksempler, der går vi ud fra, at det er dage, fordi de fleste bruger at optjene og afholde ferie i dage. Men vi har også lønarterne med til ferietimer, hvis I bruger det. Så her der bruger vi altså en lønart, som er en ultimo-lønart, som vi kommer til, og det er fordi vi så siger, jamen her der skal vi afholde nogle dage først, og derefter så laver vi en udbetaling. Hvis jeg så kommer til en deltidsmedarbejder, som også skal have udbetalt ferie, så kan det være, at det er en medarbejder, og når jeg siger deltid, så er det altså ikke alle dem, der bare har en lavere normtid, men stadigvæk arbejder 5 dage om ugen. Det her, det er en medarbejder, som er på nedsat arbejdsuge, altså hvor man for eksempel arbejder 3 eller 4 dage om ugen og har en ugentlig fridag eller 2. Og her der kan man jo inde i lønsystemet bruge en lønart, der hedder 99-80, hvor man kan afvige optjening af feriedage, sådan så der ikke bliver optjent 25 dage, men for eksempel kun bliver optjent 15 dage om året, sådan så det svarer til de dage, de reelt har lov til at holde af feriedage. Så det her, det skal I altså kun kigge på, kan man sige, hvis det er, at I bruger 99-80, ellers så vil det ikke være noget, der var gældende for jer. Men den her medarbejder, som har 3 dages arbejdsuge, og vi har lavet en optjening, der gør, at de optjener 15 feriedage om året, fordi der ligger den her specielle lønart på. Hvis den her medarbejder har 3 feriedage tilbage, så skal de faktisk have udbetalt 5. Fordi at vi er nødt til at sige, jamen 3 feriedage for den her medarbejder svarer til 5 dage for en fuldtidsansat. Så derfor, så hvis at de skal have udbetalt det, der er 5. ferieuge, så skal feriedagene opskrives til 5 dage. Det gør man ved at bruge en speciel korrektionslønart, der hedder 40-105, hvor man korrigerer 2 dage op, altså simpelthen siger plus 2 dage. Selve beløbet, feriepengebeløbet, skal man ikke røre ved, fordi at det er rigtigt nok, det der står inde på medarbejderen. De har jo optjent 12,5% af deres løn, så det har ikke noget med det at gøre. Så bruger man lønart 47,60 til at udbetale 5 dage, sådan så de kan få dem udbetalt. Fordi hvis jeg brugte 47,60 til at udbetale 5 dage, og jeg ikke havde korrigeret op med 2 dage, så vil systemet sige, at det kan ikke lade sig gøre, du kan kun få 3. Og det vil være forkert for den her type medarbejder. Så det her er et lidt specielt tilfælde. Lønarterne, vi skal kigge på her til udbetaling af overført ferie, det er enten feriedage eller ferietimer, samtidig med, at vi har 2 typer inden for hver gruppe her. Vi har det, der hedder primo-lønarter, og det, der hedder ultimo-lønarter. Og det samme med ferietimer, der har vi primo og ultimo hernede. Jeg håber, I kan se min mus, når jeg peger på skærmen. Og det er dem, man bruger til udbetaling af 5. ferieuge. 47,60, som er en primo-lønart, det betyder, at den laver udbetaling før den behandler fraværet. Så nu er vi tilbage til den her behandlingsrækkefølge. Hvis jeg bruger 47,62, så siger den her, fratrækker jeg fraværet, inden jeg laver udbetalingen. Og der er saldokontrol på lønarterne, så de kan aldrig udbetale mere, end der ligger til rest. Det samme er gældende med ferietimer. 47,61 det er primo-lønarten, 47,63 det er ultimo-lønarten. Så det man skal kigge på her, det er i hvilken periode laver man udbetalingerne. Er det samtidig med, at der er ferie med fra december, eller laver man en udbetaling i januar måned, og der måske også er ferie med fra januar måned, så kan det være, at jeg skal kigge på, at det så er en primo-lønart, jeg bruger til udbetaling, i stedet for sådan, så feriedagene fra januar ikke bliver trukket først, men udbetalingen sker først. Så det her, det handler om vi skal bruge den ene eller den anden. Det handler lidt om jeres proces, altså hvornår I laver udbetalingen, og hvornår I har ferien med for de forskellige perioder. Så har vi 2 lønarter mere nede her. Det hedder udbetaling af restferie i særlige tilfælde. Den bruger man
i særlige tilfælde, for eksempel for medarbejdere, der har en feriehindring og ikke kan holde deres 4 ugers ferie, som man skal. Så her der kan man i en meget speciel tilfælde lave en udbetaling. Som udgangspunkt, så skal feriehindrede medarbejdere jo have overført deres ferie med undtagelse af 5. ferieuge. Men i nogle helt specielle tilfælde, der må man gerne lave en udbetaling af feriedagene op til 4 uger, og der vil man skulle bruge de lønarter, der ligger her, der hedder 40.110, hvis det er dage, og 40.111, hvis det er ferie i timer. Og de kigger ikke på medarbejderens løn, de kigger på, hvad der ligger af restværdi inde på medarbejderens ferieregnskab. Og det tror jeg faktisk, jeg glemte at sige før, at de lønarter, der ligger heroppe, de 4 øverste, det er lønarter, der går ind og kigger på medarbejderens månedsløn. Hvis jeg lægger en dag ind på 47,60, så går lønsystemet ind og kigger på, hvor meget jeg får i løn, så dividerer den ud med en timelønsats, og så ganger den op med en dagsværdi på 7,4, og så udbetaler den det til medarbejderen. Fordi at de lønarter her, de udbetaler en værdi, som er svarende til, hvad jeg ville få i løn, hvis jeg holdt min ferie. Hvor de lønarter, der ligger nede i bunden her, 40.110 og 40.111, de udbetaler den restværdi, der ligger optjent i ferieregnskabet for medarbejderne. Og det er altså i de specielle tilfælde, at man kan bruge dem. Særlige tilfælde, det kan også være, at I har medarbejdere, der er på provisionsløn, som er på nogle ordninger, hvor de har bonus, provision, hvad det nu kan hedde, forskellige typer af ferieordninger, hvor at man har en stor andel af sin løn som en provision eller bonusudbetaling, som jo normalt ikke er noget, man får, når man afholder sin ferie, for der får man kun sin faste løn. Og så nogle medarbejdere, dem vil man typisk bruge de lønarter hernede, fordi at man så ellers vil snyde dem, fordi deres grundløn er lav i forhold til, hvad deres samlede ferieoptjening er. Så har man lov til at sige, så udbetaler vi i stedet for de 12,5%, der ligger hensat i ferieregnskabet. Til at lave denne opgørelse, der vil jeg bruge rapporten Ny Ferielov Ferieregnskab. Der ligger også et link her til vejledningen, hvor man kan se alle lønarterne her. Og jeg har ikke taget de lønarter med her, som vedrører gammel ferielov, hvis der er nogen medarbejdere tilbage stadigvæk, som har restferie fra gammel ferielov. Det håber jeg næsten ikke, at der er nogen, der har mere. Så står de stadigvæk, de udbetalingslønarter, i vores vejledning, som der er linket til. Der kan I nemlig som udgangspunkt ikke bruge nogen af dem her. Jeg skal lige se, jeg tror, at jeg springer over og viser lønsystemet. Først og fremmest til at gøre det op, skal jeg lige se her. Hvilke medarbejdere jeg lige havde til det. Jo, jeg havde en her, og hende tror jeg faktisk allerede, jeg har en lønseddel på. Sådan der, så kommer den op. Det her, det er jo så et tilfælde, hvor at medarbejderen er feriehindret på grund af, at hun er på barselsorlov, som I kan se på lønsedlen. Men hun skal stadigvæk have udbetalt sin 5. ferieuge, og derfor så har jeg lagt 5 dage ind på den her lønart 47,60, udbetaling af feriedage som en primolønart. Og samtidig så får hun endda også udbetalt sit storbededagstillæg løbende, som loven jo siger, at man skal på medarbejdere, der er på barselsorlov. Så her der kan I bare se, at hendes normale grundløn er 37.000, og hvis jeg tror måske godt I kan se, hvis jeg lægger den her ind. Systemet gør det, den så siger 37.000 divideret med 160,33 gange 7,4, skal vi lige se, og det må så blive med gange med 5, det ved jeg så ikke, om den kan finde ud af nu. 8.538,
Og så er der lige lidt afrunding her, men det er nok fordi, jeg også har taget en hulens masse decimaler med her. Så det er simpelthen, at en dag svarer til 7,4 timer til hendes normale timeløn. Sådan der. Selve lønarten, den havde jeg oprettet herinde på de variable og lagt 5 dage ind. Beløbet finder den jo sig selv ud af, ud fra det. Jeg havde også kørt, kan jeg se, et ferieregnskab, ny ferieregnskab. Det vil jo også være et af dem, I skulle kigge på, når I skal opgøre, hvor meget der ligger til rest på medarbejderne. Sådan her. Der har jeg alle mine medarbejdere, og der vil jeg så kunne gå ud her og sortere på 2022. Der er også en, der har noget fra 2021, kan jeg se, men 23 skal jeg i hvert fald ikke bruge lige nu. Og der kan jeg så se, hvad der ligger af restferie tilbage her i kolonne U på mine medarbejdere. Og her, vil jo så være ferieregnskabet, der kører med i 1.23.12, og hvis al ferie fra december ikke er lagt ind på det her tidspunkt, så skal I jo huske, at så skal I have det trukket fra, eller også så skal I hente ferieregnskabet først, når I kører den, der hedder 1.24.01, altså i januar måned, for at se, hvad der så ligger til rest for 2022. Jeg lukker lige den her igen. Sådan der. Det var lige overførelsen af ferie. Så er der også noget her for jer, der eventuelt har feriekort, altså som selv udbetaler feriepenge til medarbejderne. Der er det jo normalt sådan, at man bruger en lønner, der hedder 47,90, når medarbejderne anmoder om ferie inden via deres feriepengeinfo, og I går ind på virk.dk og henter anmodningerne om ferieudbetalinger. Så udbetaler I dem på den lønner, der hedder 47,90. Men den må man altså ikke bruge til 5. ferieuge. Hvis man skal udbetale 5. ferieuge, så vil man bruge en ikke ferieberettiget lønart. Jeg har skrevet her for eksempel 1181, og så skal man huske også at korrigere de dage, man udbetaler væk med en korrektionslønart, som kunne være 40.115, som der ligger her. Dernæst så skal man informere feriepengeinfo om, at der er lavet aftale om overførsel af ferie, hvis man laver aftale om overførsel af ferie på medarbejdere, der har feriekort, og det ligger der et link til her, hvor man kan gå ind og gøre det og registrere, at der er lavet en aftale om overførsel. Det, som der er sådan lidt uvist lige nu, det er, at vi faktisk lige præcis i går fik at vide, at der er vedtaget en ny lov den 7. december, som træder i kraft 1. januar allerede. Og den handler om, at hvis medarbejderne har restferiepenge tilbage, som er under den bagatelgrænse, som man lige har indført, som er 5.000 kroner i bruttoferiepenge, så skal der ske en automatisk udbetaling. Og det er jo ikke noget problem, hvis I har afleveret feriepengene ind til feriekonto, fordi så er det feriekonto, der står for udbetalingen på alle timelønnede medarbejdere eller medarbejdere, som har feriepengene stående hos feriekonto. Men for dem af jer, som har feriekort og selv udbetaler feriepengene, der vil det jo være sådan, at I skal få en anmodning. De laver simpelthen en ny anmodningstype inden for feriepengeinfo, som I så går ind og henter på virk.dk, og så er det jer, der skal lave udbetalingen af de her feriepenge, som er under bagatelgrænsen. Det de reelt har gjort i den her nye lov, det er, at de har genindført bagatelgrænsen, som jo ellers var blevet afskaffet i den nye ferielov. Så bagatelgrænsen er kommet tilbage. Den hedder 5.000 kroner, når det er brutto, 3.000 kroner, hvis det er nettoferiepenge. Men nettoferiepengene bliver håndteret hos feriekonto, så dem skal vi ikke spekulere på. Så lige nu, der ved vi faktisk ikke helt, hvordan de her skal udbetales, fordi at man
vi må formode, at man ikke må bruge 47,90, ligesom man heller ikke har måttet bruge den før, men vi ved det ikke med sikkerhed, og det er vi ved at undersøge. Så det er mere, at I er opmærksom på, at der sker noget nyt. Vi fik det at vide i går fra vores jurister, så derfor så har vi jo ikke haft mulighed for at finde ud af noget nærmere. Og det er også sindssygt kort varsel, at de har sendt det her ud. Fristerne for at overføre restferie til feriekort, det er al den ferie, der vedrører ferie ud over 4 uger, det vil sige 5. ferieuge. Det er den 1. november til den 31. december, så I kan godt se, at I er allerede næsten sent på den her, hvis der skal laves aftale om overførsel af ferie på feriekort. Hvis det er på grund af feriehindringer, så det vil sige, at det er den ferie, der ligger mellem den 1. og den 4. uge, så har man fra starten af januar, og det har de ikke sat nogen slutdato på, så jeg går ud fra, at det må betyde, at det har man noget længere periode til. Men det her, det gælder altså kun for jer, som har feriekort, og som beholder feriepengene, og selv står for at lave udbetalinger af dem på de medarbejdere, der har feriekort. Og det vil sige ikke jer, der har funktionærer, der har ferie med løn. Anja? Ja? Der har været en del spørgsmål til de lønarter, der hedder 4760, om de bliver nedskrevet i restferiepengene på ferieregnskabet. Ja, det gør de. Det gør de. Alle de lønarter her, som vi viser, både dem, man bruger til korrektioner, og dem, som man bruger til at udbetale med, de nedskriver ferieregnskabet. Både antal dage eller timer og beløb. De skal selvfølgelig sættes op, hvis ikke I har brugt dem før i jeres kontoplan. Og der kan I også gå tilbage og kigge på, hvis jeg lige... den vejledning, vi har, der hedder bogføring ny ferielov. Der står alle de her lønarter, hvordan de skal bogføres. I det 4. scenarie, vi har taget med her, der har vi en funktionær, som ikke kan nå at holde alle sine dage, så hvor vi har brug for at nulstille nogle dage. Medarbejderen har igen 10 feriedage tilbage, som ikke er afholdt, når vi når til den 31.12. Hun skal have 5 dage udbetalt, som er 5. ferieuge, og som vi skal udbetale, men hun har så travlt, hun kan ikke nå at holde de sidste 5 dage, og derfor så skal de indbetales til Arbejdsmarkedsferiefond. De sidste 5 dage her kan hun ikke lave aftale om overførsel af, fordi det er kun den 5. ferieuge, der enten kan overføres eller udbetales. Det man skal gøre her i lønsystemet, det er, at man så skal sige, jamen 5 dage mister du. Den går ind på en lønart, der hedder 4115 og laver en minuskorrektion af 5 dage. De tilsvarende feriepenge og ferieåret 2022. Hvis I har ferietimer, så hedder den 4118. Så skal hun have udbetalt det, der svarer til 5. ferieuge, og det er så på de samme lønarter som før, 4760 eller 4761, hvis det er ferietimer, at der så sker en udbetaling af 5 dage, som bliver udregnet på baggrund af hendes nuværende månedsløn. Og de her dage, som skal nulstilles, dem kan I se her, det er de lønarter, som man bruger til det. Korrektionslønarter, de behandles altid efter behandlingsrækkefølgen som det første i lønkørslen, inden afholdelse, inden udbetaling. Så det vil sige, at korrektionslønarter bliver taget som det første på medarbejderen i behandlingsrækkefølgen. Der står input på dem her, hvad det er, man skal lægge ind på dem, og man kan se værdien og antallet også inde i rapporten Ny Ferielov og Ferieregnskab, som jeg viste lige før. Og hvis jeg lige går ud her og så viser et eksempel på det, så er det jo variable lønarter, og det vil være noget, jeg skulle gøre i det nye år. Så tager jeg bare 4115 som eksempel. Så skulle jeg sige minus 5 dage, det er dem hun mister, det er dem som skal indbetales til Arbejdsmarkedets Feriefond. Så skal jeg finde værdien i ferieregnskabet. Jeg skriver bare minus 5.000 lige nu.
Og så er det for ferieåret 2022, skal I huske, at de jo mister de her dage. Så det her, det vil være måden, som jeg gjorde det på, og så gemmer det den her. Sådan der. Så skal jeg lige høre, er der nogle spørgsmål omkring det her med nulstilling af ferie? Nej, ikke sådan præcist. Der er sådan af generel karakter. Nej, det vil jeg ikke sige. Okay. Godt. Alle de her lønarter, både til udbetaling og nulstilling, kan indlæses i decentrale filer, fordi formentlig så hvis I vælger at lave udbetalinger, så er det sikkert mange medarbejdere, det drejer sig om, og så er det jo lettere at bruge en filindlæsning af alle de medarbejdere, der skal have udbetalt nogle dage. Hvis I bruger nulstillingslønarter, så har vi et lille tip her, fordi vi anbefaler altid, at man så gør det i den samme kørsel for alle medarbejdere, og at man så ændrer teksten inde på medarbejderne. Og det er simpelthen for, at I kan finde og dokumentere efterfølgende, hvad det er, der er blevet nulstillet, og som skal indbetales til Arbejdsmarkedsferiefond. Så det vil sige, skriv teksten, der for eksempel kan hedde nulstillet ferie. Når man så har lagt det ind på alle medarbejderne, så kan man køre den rapport, der hedder registrerede lønoplysninger, og så kan man vælge, at man kun vil have den lønart ud, der hedder 40115 eller 40118, hvis det er ferietimer, og så gemmer man simpelthen hele rapporten som dokumentation for, at det er de dage, der er blevet nulstillet på medarbejderne, så man kan komme tilbage til det senere. Fordi selve nulstillingen bliver jo ikke vist på medarbejdernes lønseddel. De kan ikke se, at nu er der trukket nogle, jo de kan godt se, at deres saldo er gået ned, at der mangler nogle dage, men de kan jo ikke se, at den her lønart kommer ikke til at ligge på selve lønsedlen. Så det er rigtig fint, hvis I husker at lægge det ind, og sådan at I får en rapport trukket ud og har dokumentationen for det. Og jeg vil gerne lige her bare vise jer, det er jo den, jeg sådan set viste før her, at hvis jeg nu sagde her, at der skulle stå nulstillet ferie til Arbejdsmarkedets Feriefond her, og så kunne jeg efterfølgende gå ned og køre den rapport, der hedder registrerede lønoplysninger. Den kan jeg vælge at søge ud på 40115 til 40115, og så er det kun den lønart, jeg får med ud, og så gemmer jeg simpelthen den her fil som dokumentation. Så det er i hvert fald bare lige et tip, så er det nemmere at finde tilbage til på et senere tidspunkt. Indberetningsfrister til Arbejdsmarkedets Feriefond, de ligger langt ud i fremtiden. Det er sådan, at alt den ferie, som I skal opgøre nu for ferieåret 2022, det skal først indberettes og indbetales til Feriefonden mellem den 1. og den 15. november 2024. Og så tænker I, hold da op, så har jeg jo utrolig god tid. Men det har I ikke, fordi at det er jo nu her ved årsskiftet, at det skal gøres op, fordi det er jo nu, at aftalerne om overførsel skal være lavet inden den 31. 12. og udbetalingen skal jo også ske inden den 31. marts allersenest. Så man er jo nødt til at have lavet den her opgørelse og af, hvad der så skal indberettes til Arbejdsmarkedets Feriefond allerede nu, selvom deres frist først hedder 1. til 15. november. De rapporter, som vi anbefaler i lønsystemet, det er ferieregnskabet, så er det vores ferieafholdelsesrapport, den kommer tilbage til senere og viser, hvordan den bliver brugt. Så er det registrerede fraværsoplysninger, hvor man kan trække afholdte feriedage ud. Hvis man har vist med HR, så ligger der også en fraværsliste der, som man kan bruge, hvor man kan se også, hvad der er godkendt og tidligere lønbehandlet ferie, og de datoer, hvor medarbejderne har lagt det ind, så man også kan se, hvilket ferieår det hører til. Så det er bare en lille husker. Vi anbefaler helt klart, at I får så meget ferie som overhovedet muligt med til den 31. i 12. Altså at jeres medarbejdere bliver bedt om at registrere alt ferie til den 31. i 12. Men at I også lønbehandler det, selvom I måske
Det ved vi jo godt er rigtig svært at få det med i de rigtige kørsler. Mange er jo på bagkant med ferieregistreringerne. Men vi ved også, at det i de fleste systemer godt kan lade sig gøre at trække ud for en længere periode, når det gælder fraværet, hvor man så kan sige, at i denne her måned gør vi en undtagelse, og vi tager ferien med indtil den 31.12. for simpelthen at få så meget som muligt ferie med og fratrukket i den saldo, så man får et overblik over, hvad der reelt er til rest. Hvis I har forudlønnet, så skal I køre en supplerende lønkørsel til den, der hedder 1.23.11, som var jeres decemberløn, hvor I kan så have ferien med i den ekstra supplerende lønkørsel. Eller hvis I har bagudlønnet, at I så tager det med i 1.23.12, og så meget ferie I kan få med som muligt i den kørsel. Vi anbefaler også, at man laver udbetaling og nulstilling i januar måned, når alt ferie er lagt ind for december, og at man i øvrigt også gør det i samme kørsel. Og det er simpelthen fordi, ellers så risikerer man, at man laver udbetalinger, der kommer fravær ind imellem, og man så efterfølgende ikke kan nulstille det, der skal nulstilles, fordi nu har man jo både afholdt eller udbetalt det. Og på grund af, at der jo er den her behandlingsrækkefølge, som altid siger, at nulstilling kører først, og udbetalingen kan så vælge, om den skal køre før eller efter fraværet. Så der skal I tilbage og kigge på behandlingsrækkefølgen, hvordan den virker. Men det er det, som vi anbefaler som best practice i forhold til ferieudbetalinger. Så har vi en lille reminder med her, og det er ikke fordi det har så meget med ferieudbetaling at gøre, men det er fordi, at så snart vi runder 1. januar, så bliver det ferie, der stammer fra 2022 ferieåret til overført ferie. Og det gør jo så, at hvis I har medarbejdere, der fratræder på den anden side af årsskiftet, så vil det blive udbetalt kontant, når man laver en fratrædelseskode på medarbejderne. Så det sker helt automatisk i lønsystemet, fordi det skal vi efter ferieloven. Så det er mere, at nu er der gået et helt år siden sidst, så det kan være, at I har glemt det, så det er bare en lille reminder om, efter kalenderårsskiftet, så bliver det udbetalt automatisk ved fratrædelse, hvis der ligger overført ferie på medarbejderne. Udbetalingens værdien er den samme som i øvrigt det, vi normalt beregner til feriekonto på fratrådte medarbejdere. Det er de optjente feriepenge i hele ferieåret, divideret med hele ferieårets optjente feriedage eller timer, så ganget med antallet af restdage eller timer. Så det er gennemsnitsberegningen, der bliver brugt her, også ved fratrædelse. Inden jeg går videre til det næste, så skal jeg lige høre Annette eller Peter. Har I noget, vi lige skal tage op fælles? Ja, vi kan godt lige tage noget her, hvor jeg ikke helt selv når at høre, hvad du siger. Hvis man, der er et spørgsmål her, der hedder, og hvis man anvender kode 8, det må være til noget, du har sagt, for jeg forstår ikke lige, hvad det menes. Siger det hvis man bruger fratrædelseskode 8, som jo hedder medarbejder uden ferie, det må være det, ja, man tænker. så? Ja. Så sker der ikke noget. Altså hvis man bruger fratrædelseskode 8, så afregnes der ikke nogen feriepenge. Det er først, når man skifter til fratrædelseskode 1, 2 eller 3, at feriepengene bliver afregnet. Det er det, de mener. Så det er ligesom det plejer i forhold til fratrædelseskoderne. Jeg tænker, der er mange spørgsmål, de er mange forskellige, så der er ikke så noget generelt lige at sige. Okay, godt. Godt, så går vi videre til det næste. For jer, der har Visma HR, og som også har selvservice, der er der en mulighed for, at man kan gå ind og få oprettet en fraværskode, en egen fraværskode til overført ferie, altså til at medarbejderne kan registrere, at de ønsker at få overført ferien. Så det er en erstatning, en digital, kan man sige, erstatning for, at man laver en skriftlig aftale om ferieoverførsel. Så det her, det er mere, at I er, hvis ikke I allerede har det oprettet, at I er ops på, at det er en mulighed. Man kan oprette de her 3-cifrede kode,
som er egne koder, hvor medarbejderne enten via appen eller via webløsningen selv kan gå ind og registrere, at jeg har 5 feriedage tilbage som overført ferie. Jeg vil helst ikke have dem udbetalt, jeg vil hellere have dem overført til næste år. Og det her, det er så en lige så gyldig, blanket i forhold til en skriftlig aftale, at den ligger digitalt registreret på medarbejderne, og de skal stadigvæk gøre det inden den 31. december, for at det skal gælde. Så det er bare lige en lille ops, hvis der er nogen, der kunne tænke sig at få det, og de i forvejen har Visma HR med self-service, så har I den mulighed, og så skal I selvfølgelig bare kontakte hotline eller os, og så kan vi hjælpe med, at I kan få sat det op i systemet. Det sidste, jeg vil vise i dag, det er ferieafholdelsesoversigten, og det er ikke fordi, at den var der som sådan også sidste år, men rapporten er blevet lavet om, så den er blevet udvidet og kan lidt mere, og blevet også lidt nemmere at bruge. Det man bruger ferieafholdelsesoversigten til, det er at kontrollere, om medarbejderne har holdt deres 20 feriedage, som de jo skal holde, fordi at det er jo det ferie, de ikke får afholdt op til 20 dage, som skal afregnes til Arbejdsmarkedsferiefond. Den viser også, om der ligger ubehandlet fravær i resten af det her ferieår, som man kan trække fra og se, at medarbejderen har planlagt det. Så viser den også, om der har været lavet korrektioner på medarbejderne, og så kan man bruge den til i øvrigt selve opgørelsen af, om der skal overføres eller udbetales ferie. Vi er jo ikke rigtig ude i her, at man kan varsle ferie længere. Man kan selvfølgelig henstille til, at de holder deres ferie mellem jul og nytår, men selve varslingen af ferien skal jo ske en måned før, så det er jo for sent på nuværende tidspunkt, hvis man gerne vil have gjort det. Selve rapporten, den viser optjente feriedage i hele ferieåret, eller ferietimer, hvis man har til det. Så viser den afholdte feriedage i perioden 1. januar til 31. i 12. fra tidligere ferieår. Så viser den afholdte feriedage, der er afholdt i hele ferieårsperioden, 1. 9. til 31. 12. optjent i ferieåret 2022, hvis det er det år, man vælger. Så viser den restferiedage fra tidligere ferieår, restferiedage eller timer fra det ferieår, vi kigger på nu, som er 22. Så viser den godkendt fravær til og med 31. 12. som endnu ikke er lønbehandlet. Så viser den også, om der er korrigeret, som jeg sagde før, det har jeg skrevet 2 gange omret. Og så viser den, om der er fratrådte medarbejdere, fremtidige fratrædelser på medarbejdere. Og så viser den også, hvilken saldo der ligger den dag, rapporten køres. Det vil sige, at den kigger på dags dato, når man slår op og bruger den her rapport. Så det jeg lige vil gå ind her og vise inde i lønsystemet, det er, at den ligger nede under rapporter. Her. Den hedder ferieafholdelsesoversigt. Noget af det, der er lavet om på den her for nyligt, det er, at man selv kan gå ind og vælge, hvilket ferieår man vil køre den for. Og lige nu, der er det jo det, der hedder 2022, hvor der så lige så fint står, at det gælder fra 1. i 9. 22 til 31. 12. 23, så man også er sikker på, at man får fat i den rigtige periode. Og så kører man den. Og så, når jeg har hentet den rapport, så ser den sådan her ud, hvis jeg åbner den i Excel. Og jeg ved godt, det er småt for jer, når I kigger på det på skærmen. Men her kan I se, at den indeholder oplysninger her per medarbejder, afdeling, stillingskategori, normtid. Det er alt sammen medarbejdere, der har ferie med løn. Den viser ikke timelønnet, den viser ikke feriekonto eller feriekort. Det er medarbejdere, der har ferie med løn. Så jeg kan også se det her på deres stillingskategorier. Det alt sammen er dem, der har funktionærer, lignende stillingskategorier her, eller funktionærer. Så viser den normtid, arbejdstidsprocent, tiltrædelsesdato. Den viser også, om der er fremtidige fratrædelser, det vil sige, den viser altså ikke fratrådte medarbejdere. Den viser fremtidige fratrædelsesdatoer, hvis der er nogen, der fratræder. Og så viser den det ferieår, jeg har trukket rapporten ud for, og ferieafholdelsesperioden 1. 9. til 31. 12. Enheder, om I optjener i dage eller timer. Der er en enkelt medarbejder her, der har optjening i timer, kan jeg se øvrigt i dage.
Og så her kommer vi ud til de kolonner, som man jo reelt skal bruge. Optjent dage i hele ferieåret, afholdte, overførte feriedage, det vil sige det her, det er simpelthen alt det ferie, der er afholdt i perioden 1. januar til 31.12., som jo er på det tidspunkt bliver til overført ferie. Her der viser den sig afholdt ferie af ferieåret, altså optjent i ferieåret, det vil sige det er de dage, der er afholdt, som var optjent i 22. Og så viser den en total for det. Og totalen, det er den, der er interessant for mig at kigge på, fordi at jeg skal ind og se, hvem har ikke afholdt 20 dage i det her år. Om det er afholdt overført ferie eller afholdt i år, det er begge dele tæller nemlig med i de 20 dages opgørelse. Og det er der nogle stykker, der ikke er nået op på, og det vil være dem, hvor jeg faktisk havde noget, der skulle afregnes til Arbejdsmarkedsferiefond. De fleste, de har gjort, som de skulle, og holdt deres 20 dage. Så viser den efterfølgende her over i de næste 3 kolonner restferiedage fra tidligere år. Der er faktisk ikke nogen, der har noget restferiedage fra tidligere år, og det giver også meget god mening, for det er jo det, der bliver brugt først, fordi ferierækkefølgen siger ældst ferie først. Så det er dem, der er afholdt her, og derfor er der ikke nogen til rest her. Så siger den restferie i ferieåret, og så snart der står ferieåret heroppe i overskriften, så er det altså det år, vi har stående herovre i kolonne 11, vi henviser til. Så det er restferiedagene og totalt restferiedage. Og det er jo så dem her, jeg skal forholde mig til, fordi I kan se her, der er godt nok rigtig, rigtig mange, der har mere end 5 dage, som er restferie. Og det betyder jo, at for de her medarbejderes vedkommende, der håber jeg, at de skal have holdt noget ferie mellem jul og nytår. Det er der så nogle stykker, der har i kolonnen her. V, ubehandlet fravær, der kan jeg se, at der er nogen, der har planlagt 3 dage, man er nede i forvejen ikke særlig meget. Og der er en her, der har 5 dage planlagt, som så vil blive modregnet i restferien. Men stadigvæk, det er jo så ikke nok. Jeg må udbetale 5 dage i januar, februar eller marts måned til medarbejderne, så det vil sige her i den her kolonne, kunne jeg gå ind og så trække 5 dage fra alle, og så se, hvad der så stod til rest. Jeg kan jo så se her, hvis jeg kigger på en medarbejder som her, denne her medarbejder, der er 7 dage, jeg må udbetale 5 dage. Hvad skal jeg så gøre med de 2 dage? Her der kan jeg se, at medarbejderen har afholdt totalt set 23, så medarbejderen har afholdt over 20 dage, som de skal. Så derfor så skal jeg ikke indbetale dem til Arbejdsmarkedsferiefond. Men det her, det er til gengæld en medarbejder, som også havde overført ferie sidste år. Der blev overført 5 dage sidste år. Og det er her, hvor jeg egentlig gerne må tælle de 5 dage med i det overførte. Så det vil sige, at den her medarbejder må gerne få overført alle 7 dage. Der skal bare laves en aftale om overførsel af ferie. Hvis ikke der er en aftale om overførsel af ferie, så skal jeg udbetale alle 7 dage. Og her skal I selvfølgelig lige tage højde for, I kan have lokalaftaler, overenskomster, andre regler I har hos jer selv. Det her vi forholder os til, det er egentlig kun ferielovens regler. Så det er det, man skal bruge den her rapport til. Kolonne W, det er den, der handler om korrektioner. Der kan jeg se, der står et ja, hvis der har været lavet korrektioner i løbet af det her ferieår på medarbejderne. Der var så en enkelt her. Men det er det, rapporten her skal bruges til. Det er kolonne R, se om de har holdt 20 feriedage. Kolonne U, restferie, fratrukket eventuelt ubehandlet fravær. Og så se, hvad ligger der til rest. Det er det ferie, jeg skal forholde mig til, om der skal overføres eller udbetales. Eller om der er noget, der skal nulstilles og indbetales til Arbejdsmarkedsferiefond. Er der nogle spørgsmål til denne her rapport? Jeg kan se, at vi har kun 1 minut tilbage, så det bliver meget korte spørgsmål. Jeg skulle lige finde knappen, I'm sorry. Nej, der er faktisk ikke et spørgsmål til rapporten, så den forklarede du super godt. Fantastisk. Synes jeg. Ellers så skal I selvfølgelig bare henvende jer. Godt. Jamen det var, hvad vi havde med i dag.
Og hvis I har spørgsmål, så skal I kontakte vores Customer Care kundesupport på det her telefonnummer, eller oprette en sag inde i sagssystemet, eller skrive til os, hvis der er spørgsmål til de her ting i øvrigt. Og selve præsentationen, den bliver lagt ud i webinarbiblioteket. I kan også finde vejledningen til overførsel af ferie, den var der linket til inde i præsentationen. Og ellers så må I have en god dag og rigtig god jul og godt nytår til alle sammen.